Så har jeg fundet en... jeg er i Jakutsk, og har lige fundet en baggård, hvor der er lidt ro. Kom i morges, efter at have overnattet tre nætter i toget. Hvor jeg faktisk ikke har lavet enten at læse, spise, sove, skrive. Så det har været lidt gyngende fornemmelse her i løbet af dagen. Men meget fedt. Nu jeg kom klokken 10 morges lokal tid, og klokken 10 aften skal jeg afsted igen. Så lige om lidt skal jeg bare få mig noget kaffe. Altså temperaturen i morges, da jeg steg ud i toget, der var den nok. Jeg tror, det var minus 20. Og så er det lige, jeg tror lige toppen er kommet af, så nu er vi nede på minus 15 sikkert. Så det er lige til at holde ud. Da jeg kom af toget, der fandt jeg lige et bad. De fleste banegårde, dem kan man tage et bad på. Og så derefter så har jeg opmagasineret min bagage ned på banegården. Og så er jeg gået rundt i Jakutsk og set lidt. Var meningen, at jeg skulle have været op til Bajkalsøen, men jeg kan simpelthen ikke overskue den. Så i stedet for så har jeg bare gået rundt lidt på måfå. Og til gengæld har jeg fundet det vildeste marked, jeg i mit liv har set. Det var ligesom om, at hver gang der var en hal, jeg sådan havde været igennem med alt muligt harmgud, så kom der lige en ny hal, og imellem de to haller, så var der lige et åbent marked. Super sjovt. Der brugte jeg et par timer. Altså jeg har faktisk bare gået rundt og shoppet kaffe. Fået noget at spise. Men for nu klokken cirka 5, skal jeg have noget kaffe igen selvfølgelig. Og så er det ellers på gåb omad mod banegården. Og så er det på toget, og så er det til Ulaanbaatar i Mongoliet. Hvor jeg skal lige sove 2 nætter på toget, og så er jeg der om morgenen. Bum, det er det. Jeg hører videre. Ja, så er jeg i Taleil Nationalpark i Mongoliet og er lige nu ved et buddhistisk kloster, som desværre er lukket, men det gør nu heller ikke så meget. Det er simpelthen så smukt. Udover nationalparken og så ned til hovedindgangen, som er dernede. Der er et godt stykke op af en sti. Og min chauffør, Beijing, han havde ikke lige, jeg ved ikke, lad os kalde det lyst til at gå med herop. Jeg tror, han havde det fint med at sidde dernede og spise kiks. Men rigtig flot. Det er simpelthen bare super vejr. Det er minus 20, men det kan man bare på ingen måde mærke. Høj sol, blå himmel. Så jeg er simpelthen så heldig med vejret. Og det har faktisk været alle dage. Så jeg er meget, meget tilfreds med det. Nu skal jeg lige om lidt, så skal jeg ned igen til Beijing, og så skal jeg ud og spise noget suppe hos en eller anden familie, der bor herude, som hende, der ejer hostel, har. Og så sagde hun, du kan lige købe noget suppe af dem. Jeg tænkte, det er en meget god idé. Men så der sker, og så tror jeg, det er tilbage til byen bagefter, til Ulaanbaatar. Yes, det er sådan set det, tror jeg. Fedt sted. Og især godt at komme lidt, væk fra inden for Ulaanbaatar, for der er eddermame knald på. Der er så mange biler, og der er så meget os i luften, at det er helt vildt. Så herude er det godt med lidt friske bjergluft. Ja, det var alt herfra.
Restroom with view. Ja, når det nu ikke kunne blive til sne og alper, så må det jo blive til en lille park her uden for Ulaanbaatar, som ligger helt i dalen hernede. Så er lige bygget et lille skianlæg med pister på samlet længde 6 km. Jeg har kørt her på timer, jeg er ved at være færdig. Det er ikke sindssygt sjovt, men altså. Så kan jeg lige vinge. Så vinger jeg lige skiløb i Mongoliet af. Det skal jo ikke handle om buddhisme og templer og bysmuk det hele. Men det er sgu meget sjovt. Så får jeg lige med løft stillet. Nå, får lige en tur ned endnu.